Jeg vil gerne på vegne af hele Vildhulkaner og de 1.500 frivillige, som har arbejdet i rigtig, rigtig lang tid og mange timer, for at gøre klar til Vilde Vulkaner 2023. Og I må love mig en ting. Det er, at I husker lige at give dem et hej og tak for indsatsen, når I møder nogle af alle de frivillige. Og så skal I huske en anden ting. I skal være rigtig søde ved hinanden. Er vi enige om det? Så vil jeg bare ønske jer rigtig gode Vilde Vulkaner 2023! Hej med jer, drenge. Hej. Er det første gang, I er på Vilde Vulkaner? Ja. Okay, hvor kommer I fra? København. Ja. Nørrefællesskole. Hvor meget? Nørrefællesskole. Okay. Skal man sige landet? Hvad er det sjoveste ved at være her på Vilde Vulkaner? Man kan høre så meget slik med det. Man kan høre musikken. Er det slik? Og musikken. Og musikken. Tricks for mig. Måske? Nej, okay. Filmer du? Ja, kan I lave nogle tricks? Så kører rundt den her vej, så filmer jeg. Der er et billede af mig. Nej, jeg filmer. Der er slog du dig? Altså, du kan bare hoppe eller et eller andet. Ja. Hold dem, så hopper jeg bare. Ja, det er super. Jeg er klar. Ej, ej, ej. Vi tager den lige helt fra bunden af, klar? Ardi. Okay, fedt. Tak skal I have. Ja, værsgo. Hej.
Ice Cap og vilde vulkaner. Det er det fedeste, I får at komme næste år.